Og herhjem til i eftermiddags gik 22 jyske og fynske landmænds drøm i opfyldelse. Den første danske økologiske mælk blev hældt på kartoner på gårdmejeriet Søholm ved Haderslev. Mælken kan fra i morgen købes i forretningerne foreløbig i det midt- og sønderjyske. Denne lyd er sød musik i 22 landmænds ører. Flere års bestræbelser på at få en produktion af superren mælk i gang blev til virkelighed i eftermiddag, da den første økologiske mælk blev hældt på kartoner. Det var mælk, der blev skålet til lykke i. Først senere på dagen gik gratulanter, der kom fra det meste af Jylland og Fyn, over til champagnen. Før i tiden, der var der en meget negativ holdning, og det var vanskeligt at låne penge bare til en almindelig økologisk gård, fordi man fik lave vurderinger, når man ikke brugte den traditionelle måde. Hvad tror du, det er, der får forbrugeren til at gå hen og tage den økologiske mælk frem for den almindelige mælk? Ja, det er jo først og fremmest for at få mælk, der er lavet på gårde, hvor der ikke bruges sprøjtegifter og ikke bruges kunstgødning. Men kan forbrugeren smage forskel på mælken? Ja, det mener vi bestemt, de kan. Men nu er produktet altså helt nyt. Det er først der, vi taber det, så vi skal lige have lidt erfaring i det, inden vi kan sige, om det smager anderledes. Men det er jeg helt sikker på, at det gør. Det bliver i første omgang de midt- og sønderjyske forbrugere, som i morgen kan købe mælken i forretningerne. Mælk fra køer, der ikke står bundet, og som altså får foder, der aldrig er sprøjtet med kemikalier eller anden gift. Senere er det meningen, mælken skal kunne købes på Fyn. De 22 landmænd vil bygge et mejeri i Nordjylland, så nordjyderne også får muligheden. På længere sigt vil de 22 landmænd starte en økologisk osteproduktion og eksportere til tyskerne. De er kendt for at ville betale det ekstra, det koster at producere rene varer, siger landmændene. Prisen i de danske butikker bliver 8 kroner og 20 øre literen, et par kroner dyrere end for en almindelig liter sød. Men tror du overhovedet, der kan blive nogen som helst forretning i det? Mælken er trods alt et par kroner dyrere end den i forvejen ret dyre mælk. Det skal tiden jo vise. Det ved vi ikke, før vi har prøvet det. Men vi mener, der er en vis procentdel af befolkningen, 2-3-5%, som gerne vil betale for det og få den rigtige varer. Men tror du, det er nok til at få sådan en forretning til at løbe rundt? Ja, altså vi har selvfølgelig lavet nogle budgetter over det her, og ved nogenlunde, hvor vi er henne. Så det skal det nok være. Og på tirsdag vil også de store københavnske forbrugere kunne købe økologisk mælk. Det er mejeriselskabet Danmark, der leverer mælk.